Så, jamen, skål. Det var altså ikke sådan. Hvordan får I varmen? Fryser I? Ja, prøv det der værre. Og prøv det der værre? Ja, noget hjemmedyrk. Det var slemt. Så ikke ret, eller hvad? Jeg tror, det er godt, vi starter med de så helt milde tiger nu. Det er det vildt. Jeg synes, vi skal give dem en klap. Det er et fint intro, som er. You eating dick. For at få den rundt i hele mundbesøg smagen. Ja, Axel. Det er rigtig sådan. Ja. Det er sådan, at som gruppen dernede sagde, hvor er det nå? Nå? Ja. Hvad hedder du? Kasper. Kasper, som Kasper sagde, så har tidlig sæsonen, det har jo regnet hele tiden, så de har ikke helt været derhen, hvor de har været modne. Alle mine heller, så det er også kun halvdelen af mine, jeg er med. Men der skal nok være noget, der har lidt smag. Og den er heller ikke helt moden, og det er jo lidt synd, at den ikke kommer sådan til sin fulde ret, men det kan jo være, at den smager. Skal vi lige høre, BT, hvad smager sådan lange Jan? Ikke godt. Den smager ikke godt. Jeg ved, at du er jalapenos normalt med det her. Det ved ikke, om vandet er beskidt over, eller? Er vandet beskidt, eller? Nej, det tror jeg ikke. Det må være chili. Ikke ned i øjnene. Det må være chili, ja. Det var her. Hvad med dig, Axel? Det smager som stærke jalapenos. Stærke jalapenos? Ja. De kan også blive rigtig frække, vil jeg sige. Nej, man skal lige smage den først. Ja. Skål! Yes, og så... og husk nu at få tykket den godt. Ja, bare ind med det, Det er lige. Har vi en brækspand? Victor, han smager lidt, bror. Meget blødt, sådan formidabel. Lege med citron. Mangler salt. Fin lege. Se, egentlig sådan... Smager citron. Den smager citron. Den lugter også sådan. Ja, ikke godt. Det ligger mega meget i. Hvordan har maven det? Ikke så godt. Hvordan har maven det? Brænder dårligere. Ja, virkelig godt. Hvis I har hvordan vil I beskrive vindstyrken? Ud af 10. Nu har I lige været en tur på Højbak, der blæser de cirka 3 meter i sekundet. Du er begyndt at svede lidt, så er det okay? Nej. Morgen. Ja, morgen. Jeg ryster. Du ryster? Ja. Altså, vi har en senere, som også går under Ghost Chili. Og det er fordi, at man godt kan forsvinde lidt væk. Så nyd det nu endelig, så længe det har. Det er jo sådan, at de var sådan lidt forskellige længder, de her chilier. Der er de helt små, som er sjove lige et par minutter. Og så er der dem, der er sjove en halv time. Så det er først lige begyndt. Kom så til TG. Det er sådan, at lige præcis den her chili, den er i familie med en, man maler både med nede i Sydamerika. Fordi det er så godt mod alger. Der er ikke nogen alger, der vil byde på, hvis det er i maling. Så det smører man lige på bunden af skibene. Og så behøves man ikke ned og rense alger. Ja. Kan vi få reaktioner? Hvad siger I? Den er stærk. Den er stærk? Det er da godt at være. Jeg føler lidt med dig på mig. Jeg er først. I skal ikke drikke mere mælk, I får det ikke bedre. Jo, det tager tid. Vent lige lidt. Som tømmermænd, du får det ikke bedre at drikke cola. Tag lige et, og så er det skal være til de andre. Tag lige et hurtigt glas, det er fordi, ellers er der... Så er det skønt noget skid med. Og som sagt, det hjælper ikke, at man drikker sådan 10 liter. Det er mere, hold det i munden, og de første par gange, så hjælper det, fordi det sætter sig fast på kinderne og sådan noget. Det brænder. Ja. Det brænder lidt. Der er blevet stille, synes jeg. Ja, den er... brænder mig her med kæber, du kan sige.
Sebastian, du ligner en, der lige har været ude og løbe maraton. Du begynder at svede lidt. Det er fandme... Jeg er vurderet. Altså, man behøver sikkert så stille, som Kumi gør, som man gør. Altså, frys. Altså, Kumi fryser. Det ved jeg ikke, ja. Og så er det vigtigt, Kumi. Ikke op i øjnene. Ja. Hvordan har ørerne det? Ja, det er helt fint. Det brænder. Hvis nu man var sådan et... Det er sådan varmt. et lokomotiv. Ja. Hvor mange vogne vil I lige have efter jer lige nu? Mange? Ja. Kan vi sætte tal på? Hvor er vi på vej? Hvad vil det? 6. 6? Det er den sibiriske rute. Ja, der er langt hjem, men der er ikke nogen stop. Det tog, det kører bare i flere timer. Det er døgn, tror jeg. Er det ikke det? Jeg tror lige, vi kan jo lige vise, hvad vi har tilbage, nemlig. Og fordi så er utræne øje, så vil de godt måske kunne minde lidt om hinanden. De her to, det er to vidt forskellige. Den her, den kan smage ingenting og alting. Så, og lad mig lige se. Hvis jeg lige line op, så har vi faktisk stadigvæk 5 forskellige chilier tilbage. Jeg har smagt ghost først. Så må I vælge, hvad jeg lægger på bordet. Er det cirka på selve med ghost? Ja, den er i familie med. Så kører du lige med fingrene. Men vi er i vindstykke 12. Det er en orkan, I er kommet ud i. Det vil sige, at nu kommer vi til at se voldsomme, ødelæggende virkninger. Luften den bliver fyldt med skum, sprøjt. Sigtbarheden den er forringet væsentligt. Vi snakker få meter, man kan se frem for sig nu. Nice. Smagen er fantastisk. Regningen den er stor. Og det er altså sådan en pigtråds fornemmelse i halsen. Og giver en kommentar. Som forstår her. Du skal huske at kalde Vi ligger shoe-mæssigt ligger vi på skalaen lige under 1 million. 100 forskellige nakker. Der er en til hver dag, resten af ens liv. Så I har jo alle sammen lige været oppe i højbakken. Og det kan jo være, at man har på samme måde, som hvis man stod lige foran den der vindmølle. Helt oppe. Det er sådan lidt som at stå op lige før vingen den rammer jer. På en hoved hver gang. Nej, I må ikke komme med. Sæt hjælp. Vi skal rigtig godt på den. Det er en stor hals. Jeg tror, vi skal have vores første reaktion heroppe, fordi... Det smager godt. Det smager godt. Og... Men hvad smager den af? Det er måske også lidt det. Oh shit. Og man må selvfølgelig gerne lige, der I kender toiletterne, hvis det er, at man har det skidt. Jeg fik en kerngald i halsen. Det smager sådan. Det er ikke en kerne, det er pigtråd. Det er virkelig. Forskellige retter med chilier, og normalt så har jeg nogen, som er sjov og smage sådan, hvor man dyster lidt med ens kammerat. Så er der også nogen, man kan spise sådan i salat. Vent nu med det med. Nej. Ja, vent lige lidt. Vent lige lidt med det. Det skal nok gå. Jeg tror, Mark, du kan bare nogle lidt. Hold nu, Ludvig! Vi gør det, drenge! Hvad hedder det? De første par sekunder her, men man er nødt til at... Ligesom med Bubber og alle de andre, som er med ind til Chili Claus, så skal man jo lige... Altså, lige er vi i helvede? Den første hedder, at det er jordens undergang. Hvis man observerer den på land, så står der her, at det er rent vandled på land. På åbent hav, der er det vandled på vand. Så står der observation af chilistyrken. Not much to say. Over den alle. Alt kan ske. Hold dig væk fra åbne steder, hvor du har lyst til at kaste dig ud. Og husk, at der er nogen, der elsker dig.
Ja, det er vigtigt. Det er det vigtigste. Der er, selvom I tror, at I ikke kan være i jer selv, og at eksorcisten er på vej ind i jer, så er der nogen, der elsker jer. Det er nu, man tror på det. Skål. 1, 2, 3. Ja, for nu tykker vi godt, så der ikke er... Som sagt, så prøv lige at suge den ind lige så stille. Selvom det er slut, så... Man kan godt dufte. Kan I dufte? Jeg kan godt dufte. Og det er... Hvem er vi har her? Magnus. Det er Magnus. Det er Magnus. Magnus, der er stadigvæk nogen, der elsker dig. Jeg tror lige, vi skal have en hånd i vejret, hvis der er nogen, der elsker Magnus. Så ja, Magnus, prøv lige at kigge ud. Alle skal da have hånd i vejret. Det bliver varmt. Har du... Det er godt, drenge. Kan vi lige høre, er der hjerteslag? Jeg tror, det går i stå. Nej, der er lidt. Jeg gør ikke mere mælk. Jamen, det er jo hånden. Hvordan har ørerne det, Magnus? Vent ud. Nej, du skal holde det. Ja, prøv lige at holde det. Hold det. Så må du sætte det ned igen. Man skal bare... Tænk på et dejligt sted at være. Ja, tænk på, at jeg stopper. Det er dejligt at se, at du kan mærke den i år. Det er godt nok, jeg glæder mig til. Ham vil vi gerne ned der. Jeg ved ikke,